Hej, mit navn er Leif Arne Kjølmoen, og jeg er instruktør på Ude med Knud. Jeg vil gå i skole, sidde på min plads, skrive af fra... Forestillingen Ude med Knud handler om drengen William, som har kræft, som kæmper med den her forfærdelige sygdom. Hænge ud med vennerne. William drømmer om at være en helt almindelig dreng, som bare laver helt almindelige ting. Bare at være en helt almindelig dreng. William har så en bedste ven, som hedder Knud, som viser ham at det univers, han ikke kan være en del af. Og der har vi Eiffeltårnet! Haha! Og Atlantis! Du er godt klar over, at Atlantis befinder sig på havets bund, og i øvrigt slet ikke eksisterer. For Knud kaster ham nemlig rundt. Knud er ligeglad med, om han er syg. Knud er ligeglad med, om han har kræft. Knud tager ham med, og Knud viser ham så den verden, som han elsker at være en del af. Problemet er bare, at Knud også er hans sygdom. Kunne løbe rundt i shorts og bare tær. William står i et kæmpe dilemma. Jeg vil ikke være. Fordi hvad skal man? Skal man beholde den her ven, som gør, at det er til at holde ud og leve? Eller skal man gøre alt, man kan for at sige farvel? Og vinde på poen. Bare være en helt almindelig dreng. Vi glæder os ufattelig meget til at lave den her forestilling færdig. Og vi glæder os lige så meget til at vise den for jer alle sammen.